Lars, hvis du arbejder i Hornsyld og for eksempel bor i Horsens, er det så et økonomisk incitament til at flytte til Hornsyld? Det er faktisk et rigtig godt spørgsmål. Vi har regnet på tallene, og det viser sig faktisk, at en familie kan spare 3.000 kroner ved at købe en bolig i Hornsyld i forhold til Horsens. Hvad skal man gøre, hvis man går i overvejelse om at flytte herud? Jamen, så skulle du kigge ind i Sydbank. Altså, vi vil meget, meget gerne kigge på købers økonomi og finde ud af, om vi har nogle muligheder for at hjælpe dem til at købe en billigere bolig herude i forhold til Horsens.